Jeg sætter min hat, som jeg vil. Det gælder også kasketten. Og fra i dag bliver det endnu nemmere. Danmarks eneste kasketmager har nemlig valgt at slå sin produktion af Unica-kasketter ned her på Bornholm. I dag slog han dørene op til kasketfabrikken Vilgard i Allinge. Kaskettens dele består jo af et yderstof, et for, en knap, og den her justering, og så skyggen, man sætter på. Silas Gertner sætter sin hat, som han vil. Det her, vi er i gang med her, det er jo det første skridt i kasketmagerproduktion. Efter en uddannelse i Tyskland, kan han nemlig kalde sig for Danmarks eneste kasketmager. Så det næste skridt, det er jo at sy de her stykker stof sammen. Sammen med sine to ansatte driver han fra i dag landets eneste kasketproduktion. Her kan folk fra hele landet komme forbi og købe Unica-kasketter i alle afskygninger. Det er en beklædningsgenstand, som er meget personlig, og som man bruger ligesom til at fortælle meget om sin stil, fordi man kan sige, at nogle andre beklædningsgenstande, de kan godt blive meget ens. Men der, hvor man kan fortælle noget om sig selv og om sin personlighed, det er for eksempel en accessory, som kasketten jo er. Ikke? Silas Gertner begyndte sin produktion i et kælderlokale i København, men med en pose penge i støtte fra LAG Bornholm, har eksilbornholmeren besluttet at flytte sin passion tilbage til der, hvor han kommer fra. Jeg synes, det passer godt ind i det sådan erhvervsmæssige establishment, der er på Bornholm i forhold til virksomheder, som laver håndværk for eksempel. Ikke? Det næst sidste skridt, inden kasketterne er færdige, er en indgravering. Så efter vi nu har indstillet laseren rigtigt, så kan vi så programmere den til at skære og gravere de her læderstraps her. Vilgard, som er virksomhedens navn, brændes i alle kasketterne. Så det sidste skridt, og et meget, meget vigtigt skridt i kasketmagerfaget, det er at stryge den hen over sådan en hatteblok som den her. For det er ligesom her, man får form i stoffet. Så. Og endnu en kasket er klar til salg.